God aften her i Forsvarsministeriet, hvor jeg er sammen med forsvarschefen. Det er jo sådan, at de sikkerhedspolitiske spændinger har spredt sig til Arktis. Det betyder, at vi har brug for en øget tilstedeværelse i og omkring Grønland. Derfor er vi også i tæt dialog med den grønlandske regering blevet enige om at øge vores militære tilstedeværelse og også vores øvelsesaktivitet i Arktis og Nordatlanten i tæt samarbejde med NATO-allierede. Det er ikke nyt. Det gjorde vi også i sommeren og efteråret 2025, hvor jeg også selv havde lejlighed til at overvære nogle af øvelserne sammen med blandt andet mine nordiske kolleger. Og det er nu det, som vi også fortsætter her i 2026. For det er en klar prioritet for regeringen og hele kongeriget, at vi både styrker vores egen og også NATO's tilstedeværelse i Arktis og Nordatlanten. På den måde styrker vi vores fælles sikkerhed i Arktis, som er til gavn for hele alliancen. Det er med andre ord et nødvendigt forsvar i en sikkerhedspolitisk tid, hvor ingen kan forudse, hvad der sker i morgen. Og så vil jeg også gerne sige her, at jeg selvfølgelig havde håbet at kunne stå her med mine grønlandske kolleger, minister for udenrigsanliggender og forskning, Vivian Motzfeldt, men som I alle sammen ved, så er hun jo i USA, hvor hun jo sammen med udenrigsministeren deltager i et møde i øjeblikket i Det Hvide Hus. Den øgede tilstedeværelse og øvelsesaktivitet har vi sat i gang i dag. Det vil forsvarschefen uddybe om lidt. Forsvaret indsætter i de kommende dage og uger kapaciteter og enheder i forbindelse med forskellige øvelsesaktiviteter og planlægningen af samme. Det betyder, at der fra i dag og i den kommende tid vil være en øget militær tilstedeværelse i og omkring Grønland af fly, skibe og soldater. Herunder altså også fra andre NATO-allierede. For sikkerheden i Arktis er afgørende betydning for både kongeriget, men også for hele NATO. Derfor er det vigtigt, at vi i tæt samarbejde med vores allierede handler, så vi i fællesskab styrker forsvaret af Arktis og Nordatlanten yderligere til gavn for hele alliancens sikkerhed. Og vi har jo allerede handlet. I tæt samarbejde med både Grønland og Færøerne har vi jo i 2025 indgået 2 store delaftaler omkring Arktis. Derudover investerer vi jo også i en lang række kapaciteter og initiativer, som har relevans for netop forsvarets opgaveløsning i Arktis. Det betyder, at vi i alt har investeret omkring 88 milliarder kroner i kapaciteter og initiativer, der kan styrke forsvaret og sikkerheden i Arktis. Kongeriget har altså vist, og viser også fortsat, at vi påtager os ansvaret for vores sikkerhed, for vores fælles sikkerhed i NATO, og dermed også bidrager til vores allieredes sikkerhed, herunder også USA. I dag styrker vi sikkerheden yderligere, og vi fastholder også et tæt samarbejde med vores allierede. For i fællesskab står vi stærkere, og nu vil jeg så give ordet til forsvarschefen. Forsvarets opgave det er at forsvare kongeriget Danmark, Grønland, Færøerne og Danmark i rammen af national forsvar og kollektivt forsvar, altså i rammen af NATO. Det gør vi hver eneste dag, året rundt, og vi løser opgaverne sammen med allierede i NATO. Forsvaret gennemførte med allierede en lang række aktiviteter i omkring Grønland i 2025, og den øgede tilstedeværelse i Grønland den videreføres i 2026 i ramme af øvelse Arctic Endurance. Den styrkede indsats den bygger altså videre på tiltag, som vi allerede iværksatte sidste år sammen med allierede. Det betyder, at der den kommende tid vil være en forøget dansk militær tilstedeværelse i omkring Grønland af såvel fly, skibe og soldater på jorden, samt også fra flere NATO-allierede. Det er selvfølgelig højt prioritet for forsvaret at løbende at træne indsættelsen af kapaciteter i Grønland og i det arktiske. Øvelsesaktiviteterne de vil omfatte en lang række militære discipliner og evnen til at operere i Grønland, som er et særligt sted på jorden at operere militært. Til lands, til vands og i luften. Og formålet med de yderligere indsættelser og aktiviteter, der nu skal finde sted, det er selvfølgelig at styrke forsvarets operative beredskab og samarbejdet med allierede. Tak for det. Ja, så tager vi TV2. Først og fremmest, altså, du siger, at øger indsatsen deroppe. Hvad er det konkret, der gør anderledes end i sommer? Hvem er det, der kommer, og hvor mange flere kommer der i Grønland?
Vi har jo, som forsvarschefen redegør for, allerede taget en lang række initiativer med fælles øvelsesaktivitet i 2025, og vi har også løbende haft en dialog med den grønlandske regering om, hvordan planerne skulle være her for 2026. Nu har vi så igennem længere tid planlagt en fremrykning af de her aktiviteter, og det er jo aktiviteter, der gør, at vi kan være mere militært til stede i en længere periode. Sidste år var der jo 2 store øvelser, der fandt sted, og så var der nogle mindre øvelser. Men nu kommer vi altså til at have en mere permanent tilstedeværelse, og det gør vi, fordi at vi synes, det er afgørende betydning at være i Grønland, og dermed også have nogle bedre forudsætninger, end vi har haft før. Kommer der konkret til at være danske soldater deroppe? Altså, situationen har jo ændret sig noget siden i sommer, ikke? Vi hører en amerikansk præsident, vi hører også en amerikansk vicepræsident, der siger, at man kan ikke udelukke at sætte militær ind på Grønland. Kommer der til at være danske soldater, der holder vagt i Grønland? Og hvad gør vi, hvis amerikanerne kommer med det, som man jo må tage på gode varer, når den amerikanske præsident udtrykker sig, som den gør? Altså først og fremmest er det vigtigt at understrege, at der jo allerede i dag er en militær tilstedeværelse i Grønland, både i forhold til vores skibe, men jo også i forhold til de militære personer, som er udsendt til Grønland. Men nu kommer vi til at have et større militært aftryk, og det gør vi, fordi vi vurderer, at det er det rigtige at gøre. Også i forhold til, at der er brug for at have en større grad af tilstedeværelse sammen med andre NATO-allierede. Det er jo også noget af det, som vi har diskuteret løbende i NATO gennem de seneste 2 år, hvor jeg jo selv kraftigt har argumenteret for, at NATO bliver nødt til at interessere sig noget mere for sikkerheden i den del af NATO-rammen, som Nordatlanten og Arktis befinder sig i. Og sidste spørgsmål skal jeg nok give videre. Altså, der er jo flere lande, der har været ude at tilkendegive, at de bakker Danmark op, og også gerne vil sende soldater og militær til Grønland. Kan du sige noget om der er kommet nye lande til i forhold til den liste, som vi havde i sommer, med hvem der deltager? Kan I løfte for det? Vi har den holdning, at det er landene selv, der må offentliggøre deres deltagelse. Inden jeg kom herned, kunne jeg se, at den svenske regering jo har offentligt tilkendegivet, at de er nu en del af den øvelsesaktivitet, der finder sted. Der vil også være andre NATO-allierede, der i aften kommer til at lande med det fly, som er fløjet afsted fra Danmark, hvor der så også er dansk militært personel ombord. Den amerikanske præsident har igen tilkendegivet, at han ønsker kontrol med Grønland. Hvad er egentlig den stående ordre til de danske soldater, som vi så må forstå, der bliver flere af nu? Hvis amerikanerne pludselig går i land i Grønland, kan danske soldater bruges til væbnet kamp mod amerikanske soldater, hvis de angriber? Jeg synes, det er et stærkt hypotetisk spørgsmål. Det er sådan, at jeg anser det for usandsynligt, at et NATO-land skulle angribe et andet NATO-land. Det er i rammen af NATO, at vi laver de her aktiviteter, og det er så også Danmark som værtsland, der har taget de her initiativer. Og derfor kan jeg heller ikke forestille mig, og vil heller ikke spekulere i, om et NATO-land skulle angribe et andet. Men det er jo ikke mere hypotetisk, end at verden har forandret sig radikalt. Du havde vel ikke engang forestillet dig, at vi stod og skulle diskutere de ting, vi gør på den baggrund, vi gør nu. Så hvad er egentlig den stående ordre til de danske soldater? Jamen, den er den ordre, som altid har været gældende i nyere tid, som forsvarschefen kan uddybe. Det er jo, at hvis man bliver angrebet, så skal man forsvare kongeriget. Men når det så er sagt, så anser det for at være fuldstændig hypotetisk, at man fra den amerikanske regerings side skulle indlede et angreb mod Grønland. Vil du uddybe, forsvarschefen? Ja, nu tager vi jo det op for at lede og deltage selv også på det, vi kalder øvelse Arctic Endurance, så det er altså et øvelsesetup, hvor vi skal træne os sammen allierede hen over en længere periode, hvor, som ministeren redegjorde for sidste år, vi var der intensivt i kortere perioder, så er målet med Arctic Endurance i virkeligheden at være til stede løbende, og så i virkeligheden folde aktiviteter ud hen over året. Og så et spørgsmål mere til dig, Troels Lund. Den amerikanske præsident ønsker kontrol med Grønland, og han har skrevet, at han ønsker NATO's hjælp til at komme derhen. Hvad svarer du på det?
Jeg kan ikke lov at følge med i alt, hvad der måtte blive skrevet, men den danske position er jo klar. Det er jo også det, som udenrigsministeren og Vivian Motzfeldt jo har mulighed for at tale med den amerikanske regering om i de her minutter. Det er jo, at vi har et kongerige, og det står vi vagt om, og det er den danske position. Og det er nu engang også sådan, at NATO's ramme, det er jo at vise solidaritet, og dermed også være en forsvarspolitisk ramme for at sikre, at vi har den bedst mulige sikkerhed, og det er jo det, der er mit svar til den amerikanske regering. Du siger jo selv, at der ikke er meget nyt i det, I står og siger nu. Altså, hvorfor er det, I både indkalder til det her, og nu kommer med den her pressemeddelelse? Altså, er det for, at kollegaerne kan sidde i USA nu til det her møde og sige, prøv at se, vi gør noget, eller er der noget reelt nyt i det her? Jeg synes, der er meget nyt i det, vi siger, forstået på den måde, at den anden dag, da udenrigsministeren og selv gav nogle korte bemærkninger, der havde I ikke mulighed for at stille spørgsmål. Det har I mulighed for nu. Og så er det selvfølgelig også det nye, at der nu er flere af vores NATO-partnere, allierede, som kommer til at være i Grønland, enten fra i aften eller i løbet af de kommende dage. Det vil vi gerne kommunikere. Vi kan jo se, at der jo også har været mange skriverier og spekulationer i offentligheden inden for de sidste timer om, hvad det er, der kommer til at ske. Og derfor synes jeg, det er mest rigtigt at sætte nogle ord på det, som vi gør her. Er det en oprustning for eller imod USA? Det her, det er et udtryk for en øget militær tilstedeværelse, og det er fuldt fornuftigt. Det er noget, som vi har aftalt med den grønlandske regering, og jo også har lavet aftaler om. Jeg mener om, at vi lavede en delaftale tilbage i oktober måned, hvor vi jo blandt andet har aftalt, at vi vil have en større militær tilstedeværelse i Arktis. Så det er jo det, vi så folder ud nu. Og derudover, så er det så også for at få flere NATO-lande til at engagere sig i det, som vi synes er vigtigt, nemlig øvelses- og træningsaktiviteter i Arktis. Og så er det Semitia. Ja, tak skal du have. I forhold til kapaciteter og tropper, kan I sige noget om, hvor mange der er tale om, og måske også noget om, hvor at de her tropper og kapaciteter bliver sendt hen i Grønland? Skal jeg svare på det? Det vil fluktuere, hvor mange der er, herunder også, hvor vi er henne på året, og hvilke aktiviteter der er i gang i selvfølgelig, og det samme vil, hvor vi opererer henne. Så der vil være ting, vi gennemfører, altså aktiviteter, vi gennemfører, som ingen eller få vil opdage, for det foregår ud på vandet eller op i luften. Og så er der andre ting, som vil have en stor synlighed, fordi det foregår på landjorden, og måske endda i hovedstaden i Grønland. Truslund, handler det her om at vise amerikanerne, at vi er i stand til at beskytte Grønland mod eksempelvis Rusland og Kina, eller handler det om at beskytte Grønland mod USA? Det, som vi offentliggør nu, og som jeg også knyttede nogle bemærkninger til efter mødet i Udenrigspolitiske Nævn, det er jo at folde den Arktis-aftale ud, som vi lavede tilbage i efteråret. Og det er jo fordi, at vi vurderer, at der er brug for en øget militær tilstedeværelse i Grønland. Og vi vurderer også, og det får jeg også lejlighed til at tale med Mark Rutte om, NATO's generalsekretær på mandag sammen med Vivian Motzfeldt, at der er også behov for, at NATO i højere grad engagerer sig i spørgsmål omkring Arktis. Hvorfor er det ikke NATO? Du siger, det er NATO allieret, at det er enkelte lande. Hvorfor er det ikke NATO samlet, der øger sin tilstedeværelse? Det er også sådan, at forsvarschefen kommer til senere på ugen at drøfte det her i kredsen af NATO-lande, og derfor er det også min forventning, at der er endnu flere NATO-lande, der bliver en del af de her øvelsesaktiviteter. Vi har bare syntes, at det var fornuftigt nu at tage hul på planlægningsopgaverne for at så kunne øge den militære tilstedeværelse. En ting er, at vi kan gøre det fra dansk side, men der er jo også brug for, at de andre lande kan indgå i den planlægning, der skal være i resten af 2026. Tak for i dag. Ja.